venner. Så tænker jeg, at jeg starter bloggen her. Hej venner, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg hedder som sagt Nadia, og jeg er 25 år gammel. Lige mere husk, hvor gammel jeg er. Og i dag tænker jeg, at jeg vil lave en video til jer. Jeg aner ikke, hvor længe den her længe vil køre henover. Og nu er klokken 14:11. Jeg skal lige ud af fjernet min podcast, så I bedre kan se mig. Men jeg aner faktisk ikke, hvad der kommer til at ske i den her blog i dag. Jeg tænker, jeg skal ordne lidt praktiske ting. Lige sådan har jeg ruttet lidt op, tænker jeg. Men jeg ved det faktisk ikke, at jeg skal tage kameraet for billeder. Men nu tænker jeg lige, at jeg går ind og spørger inde på min Instagram, om vi skal lave... Vi skal i hvert fald... frisk min negle op. Så jeg tænker lige, at jeg laver en spørgerunde derinde, hvor jeg spørger jer, om jeg skal lave falske negle eller neglelak. Tænker jeg lige, at jeg vil gøre. Så det tænker jeg lige at gøre. Og så vender jeg lige tilbage, når det er gjort. Det her er så alle mine negle ting. Og nu leder jeg lidt efter... for at se, hvad neglelak jeg som skal vælge. Rød det dur nok ikke. Den blå. Den lidt lille røde her i det. Det her blev så valgmulighederne. Mine falske negle med dem her, som jeg købte på Shein. Eller en lilla neglelak, eller en hvid. Så jeg tænker lige, at jeg laver den der spørgerunde, hvad I vælger. Og venner, men imens I lige får valgmuligheder og får lov til at svare, tænker jeg lige, at jeg rører op for det indkøb, jeg har været på i dag. Deler det i hvert fald lige op i de poser, det skal i. Og så tænker jeg faktisk, at jeg vil slappe af med noget serie derefter. Fordi nu lige får min 14-pille, min 14-medicin, mod mit ADHD. Og så tænker jeg i samme dur, vil jeg lige lave mig noget te, som jeg også købte på udgang i dag. Som I faktisk har set, når det er især... Nej, I ikke har set, når I ser den her video, men jeg har købt den her på udgang i dag. Så den tænker jeg også, vi laver. Og nu har jeg faktisk lige i dag... få afkalket min kaffemaskine, eller elkedel. Og jeg kommer i tanke om, at jeg mangler vand i elkedlen. Det får jeg lige stukke op. Den får jeg lige hente vand til. Så venner, så fik jeg lavet den, og jeg vil sætte mig med min computer
og sidder og ser en serie og slapper af. Og i mellemtiden tænker jeg også, at jeg vil få noget strøm på jer, for I har haft 52% strøm og 36 minutter tilbage af tid, jeg kan, hvad kan man sige, optage på. Jeg tænker også, at det her det bliver en fredag med mig, plus at jeg prøver at kaste mig ud i et forsøg, som jeg har fået på en videoidé, jeg kunne lave på en video. Og jeg tænker, at jeg smør det ind i den her video. Fordi at det bliver en Warden taste test. Altså ikke taste test på den måde, men jeg tror, det hedder Warden the D. Det der med, hvad jeg spiser på en dag. Og ved du hvad? Jeg synes, det passer perfekt i dag at smide det ind i dag. Fordi at jeg er sulten. Og jeg har ikke fået morgenmad. Morgenmad er, hvis man kan kalde 3 stykker ost, altså ren ost, spise som det eneste her til morgen. Beklager, jeg ikke filmer det, jeg havde ikke planer om det. Men jeg tænker i hvert fald, at imens jeg sidder og drikker mig denne her, så tænker jeg i samme dur, at jeg vil tage mig en snack. For det har jeg købt en del af i dag, så imens jeg gør det, så hygger jeg mig med en snack, som jeg også tænker at finde. Så tænker jeg også lige at klokke ind på min Instagram og ser, hvad I har sådan, hvad I egentlig har sådan fulgt, hvad jeg skal, hvad for en af de falske negle, eller en lilla neglelak, eller hvid neglelak, jeg skulle tage. Som I så tidligere i videoen, at jeg viste, at jeg havde valgene imellem. Tænker også lige, vi skal have gjort, så ja. Men til snacks, så tænkte jeg at tage de her op i min Rutendalskål, så det tænker jeg også, at jeg får gjort, imens at jeg sidder sammen og ser det. Og så går jeg lige og ser, hvad I har valgt. I havde valgmuligheder imellem de her. For Shein, eller den hvide neglelak, eller den lilla. Men jeg ved ikke, hvorfor der er noget, der siger mig, at I vælger dem her. Skal vi gå ind og se? Okay. 50% har sagt nummer 2 indtil videre. Nu lader vi lige vente med tid, fordi klokken den er kun 14:34 nu. Og 50%, der er 25 på træeren, og 1,5. Undskyld. 25 på 1'eren og 3'eren. De fleste er simpelthen 2'eren. Ja, undskyld. Jeg har lagt syg, så jeg... så det tænker jeg lige, jeg vender med at gøre. Men nu er jeg i hvert fald lige hygge mig med det her, først og fremmest, og så vender jeg tilbage, når det lige er gået noget tid, og I lige har fundet mere strøm. Nå venner, nu er klokken lige præcis slået i 15, og jeg tænker, at det er tid til at ploppe ind og se om I på Instagram, om I har bestemt noget mere. Nu er I hvert fald fundet mere tid til at se på det, så... Ja, men I stemmer stadig ikke for nummer 2, som var... De her, så det tænker jeg faktisk bare, vi gør. Let's go. We'll be right back.
stjerner med et par aftenværk, så en frisk gåtur ude i det her skønne vejr, det bliver jo godt. Eller noget. Hey venner, mine negle de er falden af, så jeg retter dem lige. Og nu er klokken ved at være de 18, og jeg opdaterer lidt sent, det beklager jeg. Jeg var ude at gå, og så har der egentlig lige været lidt kaos på afdelingen. Vi har jo en anden beboer, der gik lidt amok, og ja, sådan lidt hen ad vejen var der i hvert fald gået noget galt. Og så var jeg ude at gå, og så fik jeg lige nu slappe af med noget musik. Og nu tænker jeg lige, at jeg vil gå ned og spise. Jeg tror, vi skal have noget kylling, wok. Jeg ved det faktisk ikke helt, hvad vi skal have. Men igen, jeg er ordblind, så jeg har også været ved at læse på den, hvad det er, vi skal have. Men jeg tænker lige, at jeg filmer lidt af spisesituationen, og når jeg så får ordet at vide, kan jeg så opdatere jer om, når jeg kommer op igen. Men nu vil jeg i hvert fald lige lave min negle, efter de faldt af, og så vil jeg gå ned og spise. Jeg ved godt, og jeg skal prøve at se, om jeg kan filme lidt af, hvad vi skal have, men jeg ved ikke, hvor nemt det bliver, når man ikke må filme noget under mere, så... Igen, den her what in the day, hvad jeg spiser på en dag, det er lidt besværligt nu. Men jeg skal da gøre mit bedste for at gøre det. Men ja, nu ved I, hvorfor jeg lige opdaterer jer så sent som nu, hvor klokken er 17.33 eller 35. Nå venner, I fik ikke set mig spise. Jeg prøvede, og som jeg kunne lide det, det kan jeg ikke. Så nu har jeg bestilt mig en pizza. En salatpizza, som jeg venter nu på, kommer. Så ja. Men sådan her blev neglene. Imens jeg venter på pizzaen og lige slapper lidt mere af, sætter jeg jer til strøm, for I vil løbe til at få strøm igen. Nå venner, så fik jeg min pizza hjem. Den er her. Det skal understreges. Jeg gør ikke altid det her, men tilfældig i dag havde jeg ikke mere. Var der ikke noget mad, jeg kunne lide, og jeg gad ikke at spise en klam rugbrød igen. Men jeg tænker også bare lige, at jeg vil tage mig noget at drikke. Det bliver den her, som jeg har købt i mit indkøbshaul, som kommer op i maj. Køber om maj. I maj måned skulle det vist gerne komme op, jeg er ikke sikker. Igen, jeg er ikke helt styr på de her måneder, men når I ser min måneds indkøb, så ved I, hvad for en jeg snakker om, for det er for februar måned af, så ja. Men den tænker jeg egentlig bare lige, at jeg vil sætte mig til at spise, og forhåbentlig er den her skåren ud. Hvis de ikke bare lige har lavet den som lidt hurtigt skåren ud. Det har det så. Ja, det var så flot. Og jeg skal snart til at tømme mit kort, kan jeg se. Mit optagekort, fordi I også vil have lidt strøm. Eller plads. En vampyr. Er du vampyr? Altså, jeg ved godt, det ikke er så originalt som at have en ud af huset forbi og en far, der er ude i rummet. Men altså, jeg er ikke den glødeste pige i skolen som dig. Nå venner, nu skulle I i hvert fald. Ja, der er en lille smule mere plads på nu til optag. Men nu er klokken også blevet 20.06, og nu tænker jeg i hvert fald lige, at jeg går i bad. Og gøre noget ved det her. Men hvad jeg hensyder til der, er faktisk... Igen, når I ser det her, jeg viser nu, så har I set mit månedens indkøb. Eller, så kommer I til at se det her i månedens indkøb. Mange af jer tror jo, jeg er blondine. At det er min rigtige hårfarve, men jeg er rigtig brunette, leverpostejs farve. Og rigtig brun om vinteren, altså december, da jeg er totalt mørkbrun. Om sommeren, der er sådan lysebrun. Meget lysebrun. Men det bliver spændende med det her. Jeg skal have noget hjælp af et personale, og derfor kan jeg ikke filme det, selvom jeg meget gerne vil. Men jeg laver en opdatering, når jeg lige har puttet det i, og så lige har tømt jer igen. For endnu mere plads på mit kamera mangler jeg, så det skal jeg også lige have gjort. Men nu vil jeg i hvert fald gå ned og få det her gjort, og så vender jeg tilbage, når jeg har været i bad.
Så blev jeg færdig med det. Altså, nu venter jeg bare på, at det bliver færdigt med at være her. Jeg ser ikke særlig pæn ud, men sådan bliver man jo nødt til at gøre, når man farver hår. Så ja, jeg vender tilbage, når jeg lige har været i bad. Hej venner. Ja. Jeg vidste godt, at når jeg farver mit hår rødt, så er det totalt svært at få det lyst. Men jeg ved ikke, hvor godt I kan fornemme det. Men lidt lyst er det der blevet. Altså, ikke blondinelyst, men noget af min hårfarve er gået ud. Og heroppe ved jeg, hvor godt I kan fornemme det, men jeg er også lidt lys der. Så indtil da gik det lykkedes, det der egentlig meget godt. Men det tager nok lige noget tid, før jeg bliver blondine igen. Altså, jeg skal lige nogle ture i normal og have noget mere hårfarve. For at det kan lade sig gøre. Og lige noget mere tid til det. Men det er også dyrt i dag, så nu har jeg ikke lige sådan, hvad kan man sige, særlig mange penge til lige at gøre det andet end den her ene den her gang. Til lige at købe noget mere. Men ja. Nu har de andre lige i gang med at spise kage, men tænker jeg tager senere. Men nu tager jeg i hvert fald lige noget af denne her. Og tænker lige at smide det her pizza ud, jeg ikke fik spist, og tager et nyt stykke og varmer. Mit stykke pizza, og begynder at redigere en video. Og nu er det faktisk også 21:35, så det er mange sent om aften. Men jeg tænker faktisk bare lige, jeg vil gøre, og så tænker jeg, at jeg fortsætter en anden dag med at blogge. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske i resten af den her blog. Men det finder jeg ud af, når jeg filmer til jer, hvordan jeg sætter det sammen. Så i dag er det fredag, og jeg ved godt, at jeg sagde, at det var en fredags hyggeblog med mig, men jeg ved ikke, hvornår det er, jeg sætter den her sammen. Ja. Men der kommer faktisk ikke til at ske andet, når jeg skal sidde her på mit værelse og ordne computer. Ordne alt det med harddisk og SIM-kort og alt det der, så jeg skal til at gøre klar til det. Så ja. Og det vil jeg egentlig bare sidde og hygge mig med, imens at jeg spiser pizza, så jeg ved godt, at det ikke var en helt ordentlig den der what on the D-day, det der med, hvad jeg spiser på en dag, men igen, jeg har aldrig gjort det før, og det er første gang, jeg gør det. Og jeg spiser tøjensering bare ikke særlig meget til hverdag, så det her det er en helt almindelig dag for mig. At spise lidt snacks, og lidt chips, og lidt af de her. Det er derfor, jeg synes, de jeg kan godt forstå, at det er hyggeligt at lave og se, hvad et menneske spiser. Men jeg spiser ikke særlig meget. Det er en grund til at se ud, som jeg gør. Oh, I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of the loving being I don't know that would hold for me to be alone. I'm lonely this winter, but I hope for a lover. If you want me, then come in front at my door. Fulfill your wish to be my lover. Så ved jeg godt, at man ikke skal varme salat og tomat, men det gør jeg. Og jeg har egentlig ikke noget imod det. Bare lige sådan, inden at folk begynder at skrive i kommentarerne, at man varmer ikke salat, og det er bare mamma. Jeg ved det godt, men jeg er også unik og er lidt speciel. Jeg gør alting på min måde. Vi mangler noget. Vi mangler selvfølgelig. Tror det eller hvad, vi mangler hvidløgspulver. Hvad fanden i helvede var nu det? Oh my fucking dagar, altså. Man kan næsten putte hvidløg på alt mad. Og jeg sagde næsten alt. Det meste kan jeg i hvert fald proppe det på.
Nu glemte jeg køkkenrulle.